Den ligner funktionen y lige med ax plus b. Men rigtig før, så skriver vi y1 ax 1 og den kører så ved y2 ax 2 plus b. Og så skal vi så isolere b, og vi tager udgangspunkt i den øverste her, så vi siger y1 lige med ax 1 plus minus ax 1 for at få b til at stå inde. Så der kommer til at stå y1 minus ax 1 lige med b. Og det er egentlig facit, men den kan også hedde noget andet. Den kan hedde y2 minus ax 2 og minus b. Jeg tror faktisk, at Stop dog for helvede.